Velkommen til. I dag skal vi lave en Skybase, hvor vi bygger os virkelig højt op. I sæson 3 er der nemlig utrolig mange måder, man kan undgå fordammes på. Alt lige fra Nitrofist, land i en busk, Flowberry og meget mere nu, jeg viser senere i videoen. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere og slå klokken til, så du kan klippe af nogle smelts videoer. Det kunne være mega fedt. Husk at bruge koden til iSims, hvis du skal have nogle skins eller andre ting fra shoppen af. Det vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Og du kan som altid få fingrene i dit helt eget sindssygt fede koden til merch på koden.dk. Så vi skal bare direkte ned og så i gang med Skybase. Så skal både farmet. Jeg er fuld træ, fuld sten, fuld metal. Metal det der er rigtig meget hernede, så det er meget lækkert. Og så skal jeg også vise alle de forskellige måder, man kan undgå fall damage på. Og hvis du har tænkt dig flere Skybase-videoer, så husk at give videoen en kæmpe stor like. Og faktisk et eller andet ned ved ekranen. Så lige en, jeg faktisk skal om lidt. Har det SMG her? Har en til SMG? Jeg får en shotgun. Det kunne jeg godt bruge. Nej, det var der heller ikke. Jo, der er der en. Åh, får vi her? Der er et big shield, og så er det handcannon. Pretty nice. I får på big shield med det samme. Og der er faktisk Nitro Fist, altså et af de items, man kan undgå fall damage med. Der. Nej, jeg missede. Missede igen. Og så. Kom så her. Kom for 49. Jeg tror godt, de giver dig et dikkelskud. Det kunne være så fedt. Ej, det mener du ikke. Hvad laver du? Rig. Rammer jeg. Åh, det gjorde jeg. Vi skal altså defype dig. Jeg er langt fra færdig med dig. Jeg kan ikke tage væk. Har 85 hvid. Og så er en ny bil. Vi sparer et skud. Det kommer ikke til at ramme. Der er en anden en. Hvad er her? Det er ret kæreste her. Vi får noget spændende her. Det kunne vi ikke rigtigt. I en. Vi skal bare afsted. Herned igen. Lige få healet op. Og det har vi meget travlt med, fordi der er en, der kommer herned. Det får vi. Med big shield. Det var faktisk perfekt. Så tager vi medkit med, så lige får poppet alt sammen. Men underligt ham, den ene gad fight, han skulle bare jeg væk med det samme. Så får jeg endelig ramt et eagleskud for jeg 85. Så tager han bare en ny bil. Og zup, zup. Så har vi 70 shield. Så lige slå blandt der. Så er vi fuld liv nu. Så kan den anden person bare komme an. Så er det ellers bare for farmet alle der metal her. Så vi kan lave en god skybase. Men hvis nu vi bliver jeg skudt ned rigtig meget, så laver vi bare nogle mindre skybases. Altså også bare sjovt. Jeg tror alt det andet, det er blevet lootet. Altså ikke så meget spændende. Andet end det her metal her. Det er det eneste, jeg kan bruge. Så der skal jeg bare slås igennem. Altså 300 metal nu. Men noget andet, der faktisk også kunne være ret fedt, det er, at hvis vi åbner kortet, så får fat i medaljen helt dernede. Sådan så vi har uendelig nitro. Lad os prøve at køre dernede til. Fordi med en nitro, der kan altså også undgå fall damage. Så hvis vi har medaljen, kan vi bare fordi der har man altså uendelig nitro. Så med den medalje er altså ja, ikke noget, der hedder fall damage, hvilket er så sindssygt. Og er der sådan noget spændende i de her test her? Vi starter med den ene her. Der var ikke rigtig noget. Så tager den næste, der står på toppen heroppe. Jeg ser, hvad vi kan bruge. Der er en cola. Den tager jeg. Så er det ind i bil igen. Og så videre til medaljen. Jeg tror, der er en, der har fået den nu måske. Jeg bliver der også. Altså en, der tager væk derfra. Jo. Så den eneste måde, vi kan få den medalje på, det er altså, hvis vi fejler personen. Så lad os lige prøve at køre tættere på. Square. Herovre. Meget tæt på. Jeg løber lige der. Hvad ved du? Hvad laver du? Hvorfor står du bare og åbner en chest midt ud af det hele? Det var sygt mærkeligt. Hvad er der efter dig? Og jeg har så også de der MP-granater. Så hvis jeg bare kunne komme ud og så få kastet ind dem. Det kunne jeg så godt. Ej, jeg har droppet dem. Det har glemt. Så tager jeg bare en ny bil. Og ind i den. Du hopper ud. Ramt hårdt. Og så. Nej. Flygter igen. Jamen altså, er der en bil herovre, vi kan tage? Der er en tankstation heroppe. Jeg vil lige gå op til. Ligesom der er her. Der er ikke noget. Og så bare afsted efter ham herover. Jeg ramte ham hårdt sådan. Jeg to gange. De her biler der, dem flygter folk bare i. Har du igen? Den gang er du ikke en bil med den. Det skal du hurtigt få fundet. Yep. Så fandt du en bil. Vi skifter bil. Den her lidt hurtigere. Så kan jeg, vi kan. Jeg indhente ham. Og så tager du også en ny bil. Ram. Nej, hvorfor er det min bil, der flipper? Du skulle have hans bil. Og så. Det er altså en stabil bil, du har. Men jeg er slet ikke færdig med at jagte dig. Eller er jeg? Du kørte på den sten, der reparerer bilen. Vi har grenade launcher. Så kom dog her. Jeg vil bare have den medalje. Men det kan godt være, at jeg må give op på den, fordi man kan altså bare blive ved med at køre rundt i biler. Rammer jeg. Nej, det gør jeg ikke. Og jeet. Det så sjovt ud. Og så. Min bil, den er møgsnit. Og lad mig gætte. Jeg skal bare have en ny bil nu. Lad os se, om jeg får ret. Please. Ja. 70. Nu tager du de der Nitro Fist der. Så prøv at se, hvor du skal hen. Du finder sikkert en ny bil herovre. Det vil stadig ikke undre mig. Og sådan andet skud efter ham nu. Ni hvid. Anden hvid. Det er løgn. Tænker du overlever. Få lov til at flytte væk sådan der. En hel liv. Det var altså lige det sidste, men jeg skal ikke undre mig, når jeg slipper væk. Og faktisk så med de her grønne dashes her, der kan man altså jeg også undgå fall damage. Så hvis vi laver en skybase lige nu, så vil vi kunne undgå fall damage her. Og yep.
Jeg tror, det er en ny bil. Så lad mig så bare køre videre nu. Så må vi få farmet op, så vi kan lave den Skybase inden længe. Selvom vi skal trods alt lige vente på, at zonen bliver noget mindre. Lige hvis vi gør det nu, det er altså lidt for tidligt. Vi får farmet godt med træ. Og ja, sten, det brænder vi også meget af. Oh, det kan være ham der med medaljen, han skal ned i bunkeren heroppe. Lige sig, du skal det. Så kan jeg nemlig snige os ind på dig. Jeg tror faktisk, han er gået derned. Ja, lige der. Yeet. Han er hårdt. Så prøver du at flygte igen. Selvfølgelig gør du det. Vil du hen til øen nu? Yeet. Altså, han vil overhovedet ikke fighte mig. Han er så bange for mig. Men det er også fint nok. Så kan vi lige prøve at farme der sten her. Og så få jeg fuld af almat. Og jeg tror noget, der kunne være sindssygt godt, der at gå hen til i de her tårne herovre. Jeg kunne se, næste zone, det vil være mega godt til Skybase. Så vi kan se, hvorhen vi præcis skal stille os. Så lad os lige prøve at få dem ud hernede. Så er det bare laser. Og så er det bare de boss, de mangler. I får lad SMG'en. Laser. Et til skud. Nice. Vi også lige få poppet det her pixel her, fordi så tager vi altså flowbær med. Super. Så tager vi cola lige og dropper. Så er det bare lige her med kortet herovre. Yeah. Ind med det. Den er faktisk blå. Så er det en combat. Så tager vi cola igen. Vi også lige poppe der med det her, bare lige for de 16 liv. Sådan der. Der er lidt mat her. Hold op, der var fuld, hvad hedder det, sten. Var fuld metal og fuld træ også. Okay, nice. Så det eneste, vi skal vente på nu, det er faktisk, at solen bliver en lille smule mindre. Og hvis vi kigger en gang til, at vi ser næste sol igen, den starter altså hernede. Det kunne måske være meget smart at gå op på Loot Island. Vi skal lave Skybasen derfra, fordi altså lidt ud af stormen. Så er det altså bare den her vej, vi skal. Så lad os prøve at gøre det. Og se, hvordan det kommer til at gå. Og så tror det op, at den ene, der fejler det altså. En, der har to medaljer. Men det har vi altså ikke tid til. Vi skal lave Skybase. Så det er et uiften. Så skal vi bare ned her. Lad os lige se. Er der medkit så? Okay, det er der. Så har vi medkittet. Så lad os bare lige prøve at bygge godt. Det er altså ikke, jeg skulle på den der. Den skal altså lige bygge mig over sådan der. Men lad os så bare prøve at bygge os opad. Og zonen tror jeg gør 2 skab per sekund. Yep, det gør den også. Det er helt fint. Vi er lige ved at være der. Jeg skal også passe på, at jeg falder ned, fordi hvis vi rammer skylimit, så kan godt ryge ned. Okay, der. Kan jeg så nå at hente de der ting dernede, og så komme tilbage igen? Lad os lige poppe medkittet. Vil vi sætte så? Ja, det er whisky, men lad os prøve. Yeet. Please, siger jeg, kan jeg nå ned. Hvad har vi så? Gitaren der, den kan vi også undgå forlæmmes med. Så tager vi altså den med. Yeet. Yeet. Jeg er ret travlt, vi har altså 29 liv. Og solen begynder også at rykke nu. Jeg tror ikke, vi har tid til at gøre det der. Det første, jeg gør, det er altså, jeg skal poppe der medkittet her. Jeg har 11 liv. Kom så. Please. Kan nå det. Så tæt på at dø. Men heldigvis noget pop det med den. Vi skal så sende i næste zone. Så det skal bare gå stærkt. Prøv at gøre sådan der. Og så slider lidt. Ellers så når vi det aldrig. Jeg kan også blive nødt til at gå ned og lave den igen. Fordi zonen den er lige akkurat hurtigere. Det er lidt ærgerligt med den. Vi må se ad. Føler jeg indhenter den lidt. Men jeg har kun 40 liv. Zonen bliver ved med at trække fremad. Vi prøver igen. Og så hold det sidste. Jeg har 20 liv. 19. 17. 15. Inden, men så godt nok en lav Skybase lige nu. Så lad os lige bygge den op igen. Det er den mærkeligste Skybase, jeg længe har lavet. Men det vigtigste er, at vi er inde og altså ikke bliver opdaget. Det er bare sådan en kæmpe rulletipper i en tur, det der. Men altså, det virkede. Nu kan vi både undgå fordammes med de her Nitro Fest her, men også den her guitar. Faktisk også Flowberry. Og hvis der er en busk under os, må der næsten være. Det er altså, jeg lander en busk, så går vi også fordammes. Vi kan også lande i vand. Men igen, Skybase sluger så mange mats. Så det kunne også være, hvis man kunne gå ned og farme mats, og så kommer op igen. Det tror jeg desværre ikke, jeg har tid til. Næste zone, den er totalt modsat. Så det tror jeg heller ikke, jeg har match til, men vi prøver. Så hvor langt vi er kommet. Og ellers er det bare ind og lave en ny Skybase. Og 200 metal tilbage. Jeg kan bare høre, de fejler under mig. Altså, fedt nok. Jeg blev skudt ned. Hvem gjorde det? Jeg aner ikke, hvem der skudt mig ned, men det er også lige meget. Der døde jeg. Altså, de prøver godt at lave en til Skybase. Det kan vi så godt gøre bedre. Yeet. Ramt. Ja. Okay, det var et sindssygt kæld. Du har både medalje og den her Mific her, der er også en Mific shotgun. Så lad os prøve at tage den til Loot Island, og så laver Skybasen derfra. Selvom vi faktisk er inde i zonen nu, men så vi skal op på den Skybase. Det bliver vi nødt til. Den første, vi lavede, den var altså ikke super god. Det lykkedes en lille smule med den. Jeg er selv bare blevet. Jeg er svært at lave Skybase i sæson 3. Lad os prøve at top her, så jeg giver det et til forsøg. Og ellers så husk at give videoen et kæmpe stort like, fordi jeg har måske noget, der kunne virke til en anden video. Hvordan man kan lave en sindssyg Skybase. Men ja, storm kommer så. Jeg skal bare afsted igen. Og så please, at det lykkes lidt bedre den her gang her. Og sted på, der er 3 andre tilbage, og vi har altså 3 kills. Vi kommer sådan okay højt op. Vi er blevet skudt ned nu. Så langt, så godt. Og sådan inde her. Bare lige lidt til. Og deromkring. Vinde. Hvor er vi? Super. Så der er en, der sidder dernede. Så jeg havde en sniper nu. Hvis de var med i spillet, lige blup, så ville du være død. Næste zone igen går det så. Jeg er bare langt væk. Det er lidt ærgerligt. Vi er bare stille og roligt dernede. Det skal du have lov til. Jeg kommer til at blive hoppe i så lang tid som muligt. Nu rykker zonen. Så skal vi også i stedet. Så det er bare frem med sten, og så er det bare at bygge løs. Jeg har næsten brugt alt vores sten allerede. Det går bare hurtigt. Kun sådan halvvejs inden. Nu skal vi snart. Nej, der er ikke, der bruger guitar. Hvor kommer du op?
Kommer ikke super højt op med den. Helst hvad du har set mig nu. Det håber jeg ikke. Hvis du har, så bare lad mig være heroppe. Kommer ikke til at gøre noget endnu. Nej, kig op. Nej, du skulle ned. Jeg skulle til at sige, prøv at kigge op på kortet. Næste zone har vi bare overhovedet ikke. Jeg kan ikke engang redde mig selv. Men altså, derude. Hvem var det, der skudt mig ned? Er det dig deroppe? Jeg ved ikke, men kunne det godt være? Jeg tror der lige har fightet hernede. Yeet. Yeet. Enden. Okay, det var sindssygt lavet. Jeg må bare slide den ind og skyde på det samme. What? Hvor vanvittigt tager vi? Ja, Nitro Fist der. Så nu er der kun én spiller tilbage. Jeg tror, det er ret umuligt at lave inden. Af Skybase. Men vi kan da prøve at tage opgang. Giv det et forsøg. Det skal bare bygges. Det er du altså ikke glad for. Det fortsætter. Hvad så? 26. Jeg har set dig der. Det lykkedes at vinde. Og fra high ground dag, så det bliver til to skybases, men jeg ved det ikke, så solgte 3. Og det ser skybases utrolig nemt. Men jeg like det, hvis du kunne tænke dig at se, hvordan jeg tror, man kan lave inden. Jeg er endnu vildere skybase, som både er utrolig svært at se og utrolig svært at skue ned. Og med alt det sagt, vil jeg bare sige tusind tak, hvis du med. Vi ses i næste video.